Hej alle sammen, jeg er Shane Brady, grundlægger af Vitafy Global. Jeg startede dette firma, fordi jeg så alt for mange mennesker kæmpe med kronisk inflammation, lav energi, langsom restitution og alt for mange produkter, der aldrig nåede ind i cellerne. Og jeg vidste, at der måtte være en bedre måde. Kurkumin, naturens kraftfulde antiinflammatoriske og antioxidant, har et enormt potentiale. Men problemet er, at de fleste kurkumintilskud simpelthen ikke bliver optaget. Almindelig kurkumin har ofte kun 1-5% biotilgængelighed i kroppen. Selv nogle forbedrede formler som piperin eller liposomale versioner kan måske øge det til 10-20 gange standarden, men stadig med en masse begrænsninger. Det er derfor, vi har udviklet Nanofy Kurkumin, drevet af vores patenterede BioMS-teknologi. Med BioMS opnår vi næsten 300 gange større optagelse sammenlignet med almindeligt kurkuminpulver. Det er ikke bare en smule bedre, det er transformerende. Hurtigere lindring af inflammation, hurtigere restitution, mere potente antioxidanteffekter, alt sammen uden at skulle tage megadoser, der kan være skadelige for din krop. Vores mål har altid været dette, at levere sundhedsløsninger, der rent faktisk virker. Løsninger, du kan mærke, for det er én ting at tage et kosttilskud. Det er noget andet, at din krop faktisk kan bruge det. Hvis du har prøvet gurkemeje før og ikke mærket meget, så er denne anderledes. Prøv det. Oplev ægte absorption. Oplev virkelige resultater. Nanofy Kurkumin fra Vitafy Global. Velvære, som kroppen kan absorbere.